Jamen, goddag derude. Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg har fået Viborg uniformen på nummer 31. Det står med Tobias Bæk, som spiller i nummer 31 for Viborg FF Superliga-holdet. Fornøjelse at være her. Jeg har fulgt Tobias Bæk igennem mange år på de sociale medier og har set alt det, han har lagt op. Især hans unge dage har han scoret et hav af mål, og jeg ved, han har en rigtig god sparketeknik. Han sparker med venstre benet og har scoret en masse drømmemål, som vi kan se her. Se lige den perle, der kommer her. Og sidst men ikke mindst, et frisparksmål, men nu skal vi finde ud af, hvor godt han sparker den dag i dag. Den her video, det vi skal se, om du kan gengive tre frisparksmål, der er blevet lavet igennem tiderne af nogle af de top professionelle fodboldspillere. Du har sikkert set målene før, og du er venstrebenet, så jeg har selvfølgelig fundet nogen, der er venstrebenet. Ja, det er klasse. Vi starter med Gareth Bale. Ja. Har scoret et rigtig flot frisparksmål mod Østrig. Okay, den skal hurtigt op og ned, hva'? Det er lige hurtigt op og ned. Og der er lidt medvind i dag, så du skal nok ikke sparke alt for hårdt. Så kommer vi til nummer 2, som er Leroy Sané. Dejligt frisparksmål. Den har du sikkert set før. Skal have skuddet i hvert fald. Tror du, kan lade sig gøre? Ja, det burde det. Jeg skal tro på den. Og så den sidste. Et lidt anderledes. Jeg tænker, jeg vil prøve at udfordre dig på en anden måde også. Jeg ved ikke, hvor meget... Eller hvor vant til du er til at køle bolden. Nej, jeg har set, du kan knække den, men kan du køle den? Det bliver svært for mig, tror jeg. Jeg er vant til at give den det der topspin. Det er Messi her mod Sevilla. Krøllet helt i højre corner. Den skal have skud. Og der er ikke nogen, du tænker, den gider jeg simpelthen ikke. Den ved jeg slet ikke kommer ind. Jeg tror på alt. Det skal jeg også gøre, jo. Hvis I tror på Tobias, så like selvfølgelig gerne videoen. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi line op. Det skal siges, det er et crazy vejr i dag. Jeg havde lige halvanden times kørsel op, så regnede det, så sneede det. Så havlede det også lidt, og så er solen fremme, så vi må se, hvad der sker. Så er der Viborg, så det skal nok blive godt. Skal vi ikke line op? Du får lige varmen, og så giver vi den bare gas. Lad os gøre det. Klasse. Jamen, er du klar til den? Jeg glæder mig. Gareth Bale. Det bliver godt. Vi har forskellige bolde med, så der er nogen, der knækker lidt mere end andre. Den er fra 2008. Lad os stemme. Den knækker godt. Så er der selvfølgelig en slægtbold, som vi spiller med. Ja. James League-bold. 22. Så har vi startet kameraet her. Jeg holder et GoPro nu. Så starter vi lige det andet GoPro, vi har hængende heroppe. Og så har vi et tredje eller fjerde kamera herude, som selvfølgelig filmer sparket og følger Tobias. Jamen er det ikke nogenlunde her, en sparker? Og så skal den altså bare hen over muren her. Og ned. Så nu er vi altså klar til at se, om Tobias Bæk han kan lave Gareth Bales mål heroppe. Nu håber jeg ikke, han rammer kameraet, der står deromme. Det er altså rimelig modigt, vi har stillet det der. Der er også medvind! Der er et andet forsøg. Altså et meget godt bud. Er du tilfreds? Jeg synes, jeg du mener, du gør det bedre, eller hvad? Ja, kom her. Ej, jeg er det tæt på! Den er bare pivsvær, du ved. Skal op og så ned med det samme. Er det den, vi slutter på? Jeg tænker, det var godkendt. Jeg tror, Gareth Bale han havde været stolt. Jeg tror ikke, det kan gøre os meget bedre. Du gik det meget godt. Ja, det var fint. Andet skud sad faktisk okay. Så blev du enig med dig selv om, at du ikke var helt tilfreds. Lige på skuden mere, så sad den faktisk... Det var svært som målmand at ind og se, at den rent faktisk er helt oppe i krydset, eller den er sådan et stykke herfra. Nej, vi var helt oppe på krydset. Vi var helt oppe. Tror du, at Bale han ville være stolt? Det vil jeg sige. Er du tilfreds? Nu skal vi videre til et mål, som er lavet af Leroy Sané. Han spillede i City mod Schalke. Frispark helt herude. Lidt dyk på os. Der er lidt medvind, så det kan være, at den kommer som en raket nu. Men vi ser på det. Ind i mål med dig. Leroy Sarnes mål mod Schalke. Skal vi se, om han kan score ligesom Leroy Sané. Så har vi startet kameraet her. Jeg tænker, jeg holder GoPro her til at starte med. Og så er det en passiv målmand.
det et fornuftigt bud? Vi skal bare lige lidt længere ud. Det er fornuftigt. Der er tilskuer på i baggrunden. Ja, det har jeg gjort. Der er lige et par tilskuer på i baggrunden. De er helt oppe at køre lige nu. Det er fornuftigt frispark, han lige får lavet det her. Du har slet ikke brugt de der selectbolde endnu. Han ved, de andre bolde, de flyver lidt lettere. Men lad os nu se, du bruger han selectbolden for første gang. Det er det, han er vant til at sparke. Oi! Jeg tror altså ikke, den fanger den heroppe. Ej, vi skal lige lidt højere op, ikke? En ordentlig keeper har nok billedet. Jamen, så sker der det, at det begynder at sne. Ikke fordi det gør det lettere. Hvad fanden? Dejligt vejr. Det er jul, mand. Da vi kommer, der er solskin. Kom bare op med den. Den er der. Jeg går ind. Ja, stolpe. Tæller ikke. Nej. Det havde været skuddet. Ej, det er sygt. Jeg er meget mental nu. Men det viser også bare, hvor svært det her spark, det rent faktisk er. Det går heller ikke hans vej. Ja, den er godkendt. Den er godkendt. To lidt flere spark end den første. Jeg vil sige, jeg er meget imponeret over din stabilitet. Altså alle sparken er sådan kvalificeret. Du har også meget medvind, så du skal nærmest kunne ramme den. Ja, det er det. Op, men nu skal vi til lidt anderledes spark. Messi. Ja. Skåret mål. Jeg tror det er mod Sevilla. Normalt ikke vant til at køre. Det skal skrive på. Her kommer det første spark. Nu skal den altså skrue lidt smule mere. Oi, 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 oi. Messi! Oi, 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 oi. Okay, vi skal lige have lidt mere på den. Nej, hvad er det, der sker her? Han vil gerne have en lille smule højere op. Så tænker jeg, at vi får den højere op nu. Der begynder du også at knække den lidt. Nej. Ja. Den er godkendt. Jeg troede faktisk, det var den, der er sværest. Sådan helt ærligt. Jamen, det så da meget stabilt ud. Det var jeg kan godt lide det på et af sparkene, så begyndte du at knække den i stedet for. Ja, jeg blev for sulten. Jamen, så kom vi til vejs ind. Hvordan synes du selv, det gik? Ja, ups and downs vil jeg sige, men alt i alt så det... Vi fik de mål, vi skulle have, så jeg synes, jeg løste alle tre, men den med Sané, den havde lidt større problemer. Som sagt, der er lidt medvind og lidt vejrforhold, der måske ikke er helt det samme, som når man er inde på et stadion, hvor der måske er lidt mere lukket inden. Men jeg synes, det gik... Jeg synes, det var fornuftigt. Det synes jeg også, det var klasse. Men vi håber, I har nyt at se med. Husk at like videoen og abonnere på kanalen. Så kan I også gå ind på Instagram og følge Tobias Bæk 7, hvis I har lyst til at se mere til Tobias. Altså, håber vi bare, I har nyt at se med. Så ses vi bare i næste video. Er det den, vi slutter på? Jeg tænker, det var godkendt. Jeg tror, Gareth Bale han havde været stolt. Jeg tror ikke, det kan gøre os meget bedre.